Okay, nu vil jeg forklare. At man sætter sådan tape sådan lige her på neglen her. Sådan ligesom der. Så holder man den her. Så ser sådan ud. Sådan. Så 1, 2, 3. Der. Og der. Videre til næste trick. Næste trick er sådan, hvor man skal bruge sådan en her. Se, tager man her i hænderne. Tag den. Så er vi enige om det. Se, 1, 2. Så er den bare i den anden hånd. Nu vil jeg godt vise jer, hvad man gør. Der. Og så tager man hånden, og så inden slipper man. Så den siger man i dag, drejer man rundt nogle par gange. Så er den bare der. Videre til næste trick. Det næste trick er så et trick, hvor man kan få så kort her til at flyve. Se. 1, 2, 3. Flyver det bare. Nu vil jeg godt vise jer, hvad man gør. Man skal bruge sådan noget. Og sådan viskesnøre. Så skal man bruge tape. Og så klister man sådan ligesom fiskesnøret på kortet her sådan med sådan noget tape. Og så tager man og hænger det op sådan der. Og så tager man fiskesnøret klister på sådan her ved hånden. Man kan også godt klistre fast her ved øret eller et eller andet. Se, agtigt sådan noget streg på bunden sådan noget. Men ja. Videre til næste trick. Ja, det var alt for i dag. Håber, at vi smider et like eller abonnerer eller et eller andet. Men håber, vi ses. Vi ses i næste video.